store størrelse. Nej. Altså, jeg har vel... Altså, det synes jeg har prøvet at vælge både de store og små. Nej. Jamen, jeg synes ikke nogen af de store har gjort sådan noget. Nej. Altså, det kan ikke undgå, det er lidt voldsomt. Altså, det eneste, jeg kan være bange for, det er, når de løber afsted, fordi så ser de jo Ja, de hverken ser os ikke eller noget. noget. Nej, og der kan jeg være mest Ja, så tager vi ham op. Ja. Der er de sgu så... Ja. Det er jo selv, de vælter også, ikke? De store, de kommer jo bare skrumle lige også, ikke? Nå. Så, nu skal jeg have vejen, siger han. Nu kommer de løbende. Jeg tager en tur med Sofus. Se. Og den bliver jo helt væk i. Nej, man kan jo slet ikke væk. Nej. Hvad? Jamen, Sofus var der. Ja, der var Sofus. Men det kunne også godt lide små kaniner, der sprang rundt der, ikke? Hvis hun ville nu ikke have set den før, ikke? Og så er der sådan en, der sprang op og ned derinde, kunne det lige godt have været en kanin, ikke? Jo, hvor var mor ikke? Jamen, det var ikke meget.